Nu vil jeg tage en smuttur til Aarhus og snakke med Claus Wunderhitz, som jeg har lavet en sketch med før. Han havde jo McPack liggende nøgen på sit køkkenbord, mens han lavede figurer af rav. Men nu vil jeg lige tage ud og se, hvad han laver nu, fordi prøv lige at se, hvad han skriver her på den her Facebook-side her. Han skriver: Claus Wunderhitz skal til audition i Aarhus. Så jeg tager lige en tur til Aarhus for at se, hvordan det går med ham det år. Så er jeg nået til Aarhus, til Danmarks Radio, og det er her, som Claus sagde, at han skulle til audition. Så det glæder mig til at høre. Det finder vi lige. Hej Claus. Hej Gordon. Hvad er det, du skal? Jamen, jeg skal jo til audition. Nå? Til audition? På X-Factor. Nå? X-Factor? Ja, for sådan. Det er jo Danmarks Radio, jeg skal jo til... Ja, ja. Nå, jamen, jeg må ikke filme dig ind, så bare gå ind, så snakker vi med dig bag. Vi ses. Ja. Hej. X-Factor. Wow. Jeg skal jo... Tak skal du have. Jeg skal jo til X-Factor. Nå. Ja. Hvor skal jeg gå hen, så? Hvor du skal gå hen? Jamen, jeg tror, du er kommet lidt for sent. Det var sidste uge. Var det sidste uge? Ja. Så okay. Det er deres gang. Nej. Hvad så med for eksempel scenen af din? Ja. Der skal du over på Djævløen. Hvad hedder det? So you think you got talent? Det er ordet her. Okay. Ocean. Extreme Makeover. Kunne jeg nemlig også godt tænke mig, det har jeg også set. Ah. Ja, på Discovery. Det er ikke her. Det er også et andet sted. Så... Har du et tip til mig eventuelt, hvor jeg kunne finde noget, hvor jeg kunne være med i? Nej, det er ikke lige noget, jeg har styr på det her. Nej. Hej. Det var da hurtigt, du er tilbage. Ja. Hvad skete der? Det kørte overhovedet ikke for mig. Nå. Nej, det var så åbenbart den forkerte dag at komme. Ja. Det var så sidste uge, der var X-Factor. Så spurgte jeg så på scenen af din. Ja. Det vidste ikke noget om, det kendte jeg overhovedet ikke. Så spørger jeg så på So You Think You Can Dance. Ja. Det kendte jeg heller ikke. Hvad skal der så ske nu, Claus? Ja, det ved jeg snart heller ikke. Jeg må tilbage på landevejen. Vi ses, Gordon. Ja. Hej. Tak skal du have. Tak.